David, som Johanne mødte på misbrugscenteret Helsingung, har inviteret hende med til Wing Chun, den kampsport, som hjælper ham med at holde sig clean. Hej. Hej. Hej, David. Goddag, Johanne. Tak for sidst. David håber stadig, at han kan overbevise Johanne. Goddag. Og velkommen til. Hej, Johanne. Velkommen til. Tak skal du have. Jeg vil aldrig gå ind for det, jeg vil aldrig være den, der stemmer for det. Fordi det er mine personlige holdninger, som jeg også sagde. Jeg synes, det er et forkert signal. Jeg synes, det er den forkerte måde at vende og dreje en situation, som man tror ikke kan blive værre. Fordi det tror jeg, den kan. Du skal træne. Ja, sammen med dig. Er det til mig? Lille sæt til dig, ja. Tak skal du have. Du går op ad trappen for at klæde om. Og så er der et omklædningsrum på venstre hånd, hvor der er sådan en gardin for. Vi ses om lidt. Det gør vi godt. Jeg kan give hende en insight i det, men om hun tager det til sig eller ej, det er sådan set op til hende selv. Ja. Hej, David. Goddag. Det passer? Ja, nu er vi sådan. Det er sgu da godt. Næsten, bortset for, at du har et bælte. Det har jeg ikke. Nej, det... Ja. Skal man gøre sig fortjent til. Hvordan har det hjulpet dig i din vej ud af misbruget? Det har betydet. Ja, det har betydet rigtig, rigtig meget for mig. Altså, man kan sige på den bog. Havde jeg ikke været hernede, havde jeg ikke haft de kontakter, jeg har hernede, og havde jeg ikke haft min træner, så tror jeg ikke, jeg var kommet ud af misbruget. David fortæller Johanne om sit eskalerende hashmisbrug, som stod på allerede fra teenageårene. Men da jeg nåede 8. og 9. klasse og begyndte at ryge hash og hænge ud med de hårde drenge, eller hvad man skal kalde det, så røg det lidt i baggrunden, så gad jeg ikke rigtigt. Altså, jeg tænkte, det var jo ikke sejt at tage en uddannelse, når du var sammen med det. Davids misbrug blev værre, da han begyndte at tage hårde stoffer i weekenderne. Hans kæreste endelig fik ham til at gå i behandling. Og det var også meget hårdt for mig, men jeg havde en dejlig kæreste, der bare sagde til mig, prøv at høre, jeg kan ikke leve med dig i det misbrug. Konsekvensen har været, at han er kommet mange år bagud i forhold til sine jævnaldrende. Så nu har David travlt. Og nu, der går jeg efter det, jeg altid har drømt om. Jeg elsker dyr, så jeg er gået i gang med at tage min HF nu. Men så når jeg har færdiggjort den, så vil jeg på universitetet. Og så vil jeg gerne være dyrlæge. Jeg synes, det var flot, at han ville lukke mig og jer med ind til noget af det, som faktisk har været med til at få ham ud af det her. Davids træner Brian, der selv har kæmpet sig ud af et misbrug, viser den spinkle politiker, hvordan hun klarer sig mod sin fysisk overlegne modstander. Det er sådan en krammesport. Jeg krammer. Ja, I krammer helt vildt, ikke? Det er ikke så svært. Det er til hende hovedet. Ja, og skal jeg vælte ham, eller hvad? Ja, velkommen. Ja, velkommen. Så skal jeg have nogle til. Ja, hvor er din vælte? Ja, ja. Ja, i bollerne, ja, præcis. Bang. Det er ikke til. Der er nogle aggressioner i dig, der skal ud her, Mads. Det er jo kampsport. Du vil have godt af det her. Du har løftet mit ben. Ja. Tak. Ja, sådan der. Ned. Og du fik bank et par gange? Det gjorde jeg. Hvis man tænker på det, politiker, så fik jeg altså bank. Efter træningen skal der klædes om, og nu er det tid til en afsluttende snak. Flemming fra Davids misbrugscenter er dukket op for at høre, hvordan de sidste dage har påvirket Johanne. Og ja, også tak for sidst til dig. Når du går i seng i aften, Johanne, hvad tænker du så? Vil du så fastholde dit forslag om legalisering af hash? Marvind? Ja, det vil jeg. Der er en masse praktiske problemstillinger omkring, hvordan skal det produceres. Men jeg synes, det som har været stærkest, og som har været den største oplevelse, det har været talt med dig, David. Og det synes jeg helt uanset, om man vil legalisere hash eller ikke vil lave et reguleret marked eller ikke vil.
så synes jeg, det er helt åbenlyst, at der skal bare ske noget, og det skal gå stærkt, altså. Hvis Haske legaliseres, det er ikke det, jeg går ind for, men hvis det nu endelig kom så langt, så skal man bruge meget tid på at hvad hedder det? Behandlingstilbud? Ja, behandlingstilbud. En pointe, som jeg synes står helt klart efter det her forløb, det er jo, at vi fjerner ikke årsagerne til sociale problemer ved at legalisere for en statslig regulering af hashsalget. Der skal alt muligt andet til. Altså, vi undgår ikke, at der er folk, der havner i misbrug. Vi undgår ikke, at der er unge mennesker, som kommer ud i kriminalitet. Der skal vi gøre noget andet. Jeg synes, hun har fået nogle nuancer, og jeg er rigtig glad for, at hun har mødt David og mødt vores gruppe deroppe, vores stoffri gruppe. Men Flemming er stadig bekymret for, hvad der vil ske, hvis lovliggørelsen bliver en realitet. Hvordan tænker du, at I vil garantere, at der ikke kommer flere unge? Noget af det, som jeg synes er vigtigt, er, at det bliver et forsøg. Altså, at man siger, nu prøver vi det her. Vi ser, om det fungerer. Og hvis ikke det gør, så skal det ikke fortsætte. For mig at se, så bliver det sådan lidt Monty Pythons at skulle lave hele det der legaliseringscirkus, som jeg tror, det vil blive. Jeg tænker, at alle de praktiske problemer, der er, hvis man skal legalisere has, hvor skal hasen komme fra? Skal de unge have et haskort? Der er virkelig rigtig, rigtig, rigtig mange ting, som skal tænkes igennem. Men har I en løsning på det? I virkeligheden mener jeg, at det kan ikke nytte noget, at man siger, det er nogle praktiske problemer, så gør vi det ikke. Fordi jeg synes, nu har vi bare i så mange år haft en politik, som har slået fejl. Om det virker eller ej, det kan vi jo ikke vide, før vi prøver det. Altså, det er jo ikke blevet gjort før. Så jeg synes, det er det rigtige at gøre, men man skal da være hammer opmærksom på, når man gør det, eller hvis man gør det, om det udvikler sådan, som vi håber, det gør.